b i anden er lige med c i anden. Men da x heller ikke indgår i cosinusrelationerne, skal vi få den væk ved at bruge cosinus til vinklen c i den retvinkede trekant ADC. Og det gør vi ved at sige cos til c er lige med x divideret med b. Vi skal så isolere x, og det gør vi ved at sige, at x er lige med b gange cos til c. Det indsætter vi så i stedet for x i ligningen. Og så får vi, at a i anden plus b i anden minus 2 a b til cos til c er lige med c i anden. Hermed er sætningen bevist, når vinkel C er spids, og det samme det gælder så, når at den er stump. Så vil jeg så bevise, hvordan man bruger den, hvis man skal finde en vinkel ved hjælp af cosinusrelationerne. Og det gør vi ved at isolere cosinus til c, den ligning, som vi lige havde før. Jeg skriver den lige op igen. For at isolere cosinus til c, skal vi sige plus 2ab cos til c, og derefter minus c i anden. Og dividere med 2ab. Og så står der, at cosinus c er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden divideret med 2ab. Så kan vi så finde en vinkel i trekanten, i en vilkårlig trekant. Og man kan også sige, at cos til a er lige med b i anden plus c i anden minus a i anden divideret med 2bc. Og vi kan samtidig finde vinkel b ved at sige cos til b er lige med a i anden plus c i anden minus b i anden divideret med 2ac. Her er det nu bevist, at man kan bruge cosinusrelationerne til at finde vinkel. Er færdig?